originale NV, bare den ting. Venligst leveret dem, de kalder mafia, ham de kalder også penge. Kom ind! Jeg bor i en landsby, inde i en stor by, hvor du kan få en kebabret, der slår alt andet du har smagt. Jeg er en af de lokale lige der, hvor jeg bor. Jeg er en af de normale lige der, hvor jeg bor. Ingen har problemer med mig der, hvor jeg bor. Nogen kommer og hænger med mig der, hvor jeg bor. Lad mig sige dig noget om mit kvarter. Jeg kalder det for mit, fordi det er mig, der bor her. Men for nogen så er mit noget mere. Det er dem, der selv siger, det er dem, der regerer. Alle de livstrætte typer her vil have bodega, ikke flere caféer. Masse spillehaller og godt med frisører. Natbutik med sprut og rygeudstyr. Men der er ikke plads til stikker i Nordskudsikker. Ni det vest, ni det næste for tændstikker. Du kan få uden bil af, du kan få brændt din bil af. Hvis du er uheldig knaller, der racer forbi din villa. Godt med byggetomter, autoværksteder. Kommunister som der holder ud som stærk leder. Det er ikke for smart endnu, det er stadigvæk lokalt. Og internationalt sjoller tror det er gået galt. Men verdenssprog mødes ind i 5A'eren. Atmosfæren er så larm med creme hos bageren. Der Panzer 5 Tor Ego, der Café Montenegro i 2400. Jeg siger dig jo. Lad mig sige dig noget om mit kvarter. Enarmet i alle kioskerne, enkle hader på punkerne, og bumserne og brugerne, og muslimerne og rockerne. Ud fra den fucking fløj af, der giver de gamle nøje. Heldig